Da Campus Sankt Jørgen i Holstebro stod med pladsmangel, opstod der et akut behov for hurtigt at gøre flere lokaler klar til undervisning. Her er den korte historie om, hvordan skolen fik skabt et sundt og behageligt indeklima. Jeg er her Jan Johansen og er teknisk serviceleder her på Campus Sankt Jørgen, som vi hedder nu. Vi var tidligere en folkeskole, og der fik vi så et påbud om, at vi skulle have noget bedre indeklima. Da vi skulle flytte de mange ukrainske børn, som vi har herude, så valgte vi Performance Plus, fordi at vi kendte jo Mikrovent, og det var så det nye produkt, som de kunne levere. Og vi fik renoveret samtlige klasselokaler med nye gulve og lamper og lofter og det hele. Vi valgte Performance Plus, fordi at vi skulle have de her elever flyttet så hurtigt som muligt ind i klasselokalerne. Der var blevet så mange, så de kunne ikke blive ved med at være der, hvor de var. Det var hurtigt at installere, og de kom i moduler, og de kunne tage et klasselokale ad gangen. Og vi fik fat i nogle rigtig dygtige håndværkere, både elektrikere og tømrere, som satte det hele op, og det kørte bare som smurt. I dag har lærere og elever et bedre indeklima med stabil temperatur og frisk luft året rundt. Myco Nordic. Frisk luft, smarte løsninger.